Et for lille netværk betyder for mig, at man vil altid gå til de samme personer. Altså en kammerat, en veninde. Du vil altid gå til den samme, fordi du har ikke andre, du kan gøre det ved. Som ingen andre. Og når du ikke føler det, så kan du ikke gå til andre end dem. For lille netværk, det mærker jeg også den dag i dag. Jeg har ikke lige så mange, jeg kan ses med, som fra da jeg var teenager af. Der havde jeg en del, jeg kunne ses med, men som egentlig ikke var der for mig, fandt jeg ud af. Og jeg tror, det er derfor, jeg er nødt til sådan en lille, jeg har fået et lille netværk. Jeg ved ikke, om man kan sige, det er min egen skyld, at jeg har fået et lille netværk, men jeg har ikke følt, at de personer, som jeg har sagt farvel til, var der for mig. Når jeg havde det svært, så var der mange af dem, de vendte mig det blinde øje til og lod mig være, hvis man kan sige det på den måde, alene med det. Og jeg skulle selv tænke over det, og når jeg så endelig fandt en, der kunne hjælpe mig med det, så tror jeg endelig med at bruge den person for meget, til at de til sidst ikke kunne mere. Hvor at jeg selv er personen, der gerne vil hjælpe folk rigtig meget, også længere end hvad jeg nok selv kan holde til de fleste gange. En konkret løsning for mig dengang, det har nok været, at der har været nogle flere sociale tilbud, jeg kunne have fundet, eller havde haft nemmere ved at finde, hvor jeg kunne have, hvad kan man sige, mødt andre, der havde det samme som mig, for et lille netværk, men som ønskede at gøre det større, men også på egne præmisser, hvis man kan sige på den måde, hvor man ikke skulle deltage i de ting der, for at man kunne få det venskab, men at man kunne få det på samme måde, men uden at skulle, kan man sige, være bundet til det på den måde. Hvordan socialfaglige personer vil kunne hjælpe og kommunefolk, det vil nok være, at kommunerne de vidste, hvad der var et tilbud. Ikke bare inden for den kommune, man er i, men i den region, du er i stedet for. At man ligesom har et fælles regionssammenbund. Fordi jo, det kan godt være, at de har det i den ene sted, men så har de det ikke det andet sted. Og hvis man skal kunne hjælpe overalt, så skal det være alle steder, hvis man kan sige det på den måde. Hvis det ikke er alle steder, jamen, så lykkes det ikke.